har forskellige former. Og det tidligste form, det er jo ligesom sit signatur, sit tag, når man skriver sit navn med din håndskrift. At det så har udviklet sig derfra til at være boblebogstaver, lave throw-ups, eller det er pieces, masterpieces, mesterværker. Det er jo lidt ligesom alt muligt andet med fodbold. Der er nogen, der er gode, der er nogen, der er dårlige. Og sådan er det også i graffiti. Der er nogen, der er rigtig dårlige, som ikke kan lave noget, der er flot, men de fleste kan i hvert fald skrive deres navn. Ikke? Jamen, jeg synes, de er grimme. Jeg synes også selv tags er grimme, så det er ikke, tags er ikke smukke. De kan være pæne, og man kan også lave det som en kunstform, men i den daglige sådan gang rundt i gadebilledet, så det her værd. Det her det var det, jeg stod, men der nåede jeg ikke at blive færdig. Det er jo, den skulle lige, pistolen skulle lige have været, men det var et af de nye, jeg stod. Altså, da vi er en driftsenhed, så er jeg jo nødt til at sige, at al graffiti er bandlyst på vores inventar, på vores sokler, på vores vægge osv. Og på nuværende tidspunkt er gavnen jo sådan cirka 12 år gammel. Så jeg synes, den holder en... Jeg mener, at graffiti, der får mig til at tænke i en anden retning. Det har bestemt berettigelse. Men de er i gang med at undersøge, at det er nogle graffiti-malere, om vi kan få nogle andre steder, hvor man kunne sætte nogle betonmure op. Men det er Nordeuropas største lovlige væg, og vi får aldrig noget, der minder om det. Han er helt fantastisk. Han blev hyret af firmaer til at lave graffiti med hans logo på. Okay. Og jeg kan da godt se, at det går igen flere steder. Han er helt fantastisk. Han er en af de bedste graffiti-malere, som der er på verdensplan, mener man. Han er en af dem, der er professionelle graffiti-malere, som bliver hyret af firmaer, f.eks. amerikanske firmaer, til at lave sit logo. Et godt eksempel, hvis du søger under ham på nettet, er, at han har for eksempel taget hele loftarealer og øverst oppe på skyskraber og lavet logoet der. At have hans logo er, som er, hvad skal vi kalde det, at have et kvalitetsstempel, at man har råd til at hyre ham. Hej Bates, jeg vil bare gerne sige, at du har lavet fantastisk kunst, og det er meget fascinerende. Og det gør mig glad, hvis du vil sende mig din autograf. Jeg hedder Christian. Det er ved at være en uddøende ting, det her med håndskrift på grund af computer og sådan noget. Så man kan sige, at vi holder det lidt i live med, at håndskriften er vigtigt, og det starter med, at man har sit eget tag, sin eget signatur. Det går så for at være det tag over til at være noget lidt mere rundt bobble-style. En simpel boblebogstaver. Og så var der en, der fandt ud af, at man kunne få lidt mere opmærksomhed til bogstaverne og til navnet ved, at man lavede måske bobler rundt om. Man lavede skygger på bogstaverne. Man lavede måske en tegneseriefigur. Og så kunne folk ligesom huske, det var den med tegneseriefiguren. Og så kommer det hen til, at det hele det bliver med, at det gælder om at have den bedste stil. Altså man har sin egen originale stil, så folk kan genkende det. Det er min streg. Det ser sådan ud. De kan ikke læse det, men de kan se bare på stregen, at det er mig, der har lavet. Ja. Der er nogle af dem, der er meget sjove. Altså der er eksempelvis en hund hernede, som er sådan lidt anderledes og lidt sjovere end de andre, som bare er ødelæggende for bygningen. Så da jeg startede, der tror jeg, det var sådan en form for restløshed, kedsomhed til at starte det egentlig. Spænding. Jeg kom ud om natten. Altså, min far har aldrig rigtig brugt sig om det malet, indtil han fandt ud af, at jeg lige pludselig tjente penge på det. Så reelt så det, jeg havde malet, så jeg lige pludselig kunne male figurer og ansigter og sådan noget. Så nej, så var han lige pludselig stolt. Men før i tiden, der han aldrig nogensinde kigget på, hvad jeg tegnede. Så de fleste malere har en black book, hvor man ligesom et arkiv, hvad man har lavet gennem alle årene. Den her, den er sådan helt tilbage fra 96, da jeg startede.
Der var nogle plader i Lyngby, hvor jeg er fra, som blev sat op af Lyngby-Taarbæk Kommune, hvor alle kunne komme og øve sig. Der kom folk fra hele Europa og malede, så det var vildt fascinerende at komme der som lille dreng. Og det var så her omkring 2005-2006, vi begyndte at arbejde videre med 3D. Og før tiden mest arbejdet i stilarter som sådan semi-wild style, som er det her. Hvor man rider bogstaver, og man stadig kun har sådan en bundskygge, hvor man enten laver sådan en kasteskygge eller sådan en 3D-skygge. Men hvor i 3D'en, der begynder man at forme bogstaverne mere, så det får en dybde og skyggevirkning. Det her det er faktisk en avisartikel fra gamle dage. Jeg er ikke så gammel. Jeg var kun 12 år, da jeg startede. Og jeg synes ikke, at skolen var så sjov. Det her det er en, som er lavet over for en kontor ude i Sydhavnen, hvor vi lavede en, hvor stod Robotic Boiled. Og så har vi skrevet det der, like mindless drones you blindly follow. Hvad er den dybere mening bag det at skrive lidt præcis det der? Jamen det er jo fordi, at mange af de der sidder i de der kontorer lige overfor, de kommer bare hver dag og laver det samme dag ud af dag, uden at rigtig tænke over det. Ja. Så tænkte vi, at vi ville give dem en besked med på vejen. Og så har vi en anden herude for Islands Brygge. Den ligger ude i Sydhavnen ved Dongen. Og der står, your money is worth shit to us. Og det er fordi, den ligger lige overfor sådan nogle rigemandsboliger, som de har bygget derude. Og det er jo igen heller ikke en besked om, altså man har jo ikke noget mod folks succes og penge, men det er mere bare en konstatering af, at deres penge, de betyder ikke særlig meget for en. Efter et tag, jeg skal se om der er noget, det er der nok på den her. Det her det er jo så et af mine værker, og det der det er mit tag. Da jeg blev bestilt til at lave gavlen, dengang var Grete Rosbøl formand for kulturen her på Frederiksberg. Og det var sådan set hende, der bad mig om at gøre det. Og der sagde hun, at jeg selv skulle gå ud og finde den gavl, jeg helst ville hænge på. Og så fandt jeg det billede, jeg godt kunne tænke mig, kom på gavlen. Men det var så meget anderledes, end det billede, det blev. Dengang var der malet ligesom et hul i gavlen, hvor der inde i hullet i gavlen var en udgået skov, eller antydende udgået skov. Og så kom der sådan en enkelt gren ud. Så var der så en politiker på Rådhuset, der mente, at det var ikke nogen god reklame for husene for Frederiksberg, at der ligefrem var hulle i dem. Så han så gerne, eller de så gerne, at jeg valgte et andet billede. Og der valgte jeg så et motiv, jeg havde i forvejen. Det er netop det med kastanjebladet, som også kan minde lidt om et hasblad, marihuanablad. Og det synes de er garanteret på værtshuset, som ligger i bunden af den gavl. I virkeligheden har jeg selv været oppe og male selve bladet. Og det er sådan et blad, et kastanjeblad, der fylder 3 etager, så det var noget af en opgave. Og fordi på stiladset der du kan ikke gå mere end den der meter tilbage, som stiladset bredt, der var sådan noget plastik også. Så det var en spændende opgave. Men jeg synes selv, det lykkedes meget fint. Og bedst lige det oprindelige helt bestemt. Alt, der forskynder byen, vil jeg kalde god graffiti. Og alt, der gør byen grimmere, vil jeg kalde dårlig graffiti. Jeg har det lokale her, der har lavet figuren. Jeg har lavet så den lyserøde her med bogstaverne. Og så kollegaen, der bor herinde ved siden af, har lavet lidt mere abstrakte. Så vi ligesom lavet et billede sammen. Jamen, altså man starter med at tegne op med typisk lys farve her, så lyserød. Tegner jeg bogstaverne op, får bogstaverne til at bevæge sig og være funky frem og tilbage, der er bevægelse i. Og så laver man effekter ind i. Her det er lys ind, der gør det lidt 3D-agtigt og det fader lidt sammen. Der er nogle forskellige toner af lyserød. Og så tegner man op med en skarp kontur. Her er det så mørkegrøn. Og så er der en slagskygge på, en skygge, så det rykker lidt til højre. Og der kan man så kende min stil på min streg, at den er skarp.
Den får formerne til at træde frem. Der er en pil, der kommer ud her. Der går. Whoop. Så er det et lille A her. Shoot. Lille T. Ud. Lille E. Og så stor S her. Og der er en rund bæk her med nogle piler på, så det er lidt alt, der er nogle skarpe former på, der er skyggerne på, effekterne på. Det er jo sådan lidt tatoveringsstil, kan man sige. Ja. Han laver, det er jo sådan en fugl, hvor hun ved ovenpå der. Ja. Og så er der noget regnbue i baggrunden, nogle skyer og nogle store vinger på der. Velkommen til mit studie. Jeg tror, de fleste mennesker har måske lidt svært ved at forstå det. Og når der er noget, man ikke kan forstå, så er man måske også lidt tilbøjelig til ikke rigtig at kunne lide det. Mange af dem, som der laver tekst, de laver det jo ikke for, at der almindelige mennesker skal synes, det er fedt. De laver det jo for at blive set og for at vise sig over for andre malere. Jeg ser mig selv som kunstner, men mit udtryk er selvfølgelig graffiti. Jeg har lavet graffiti i 30 år nu, og det er helt klart det, jeg brænder for. Jeg har fået en bøde, da jeg var teenager, ja. De steder, du maler nu, vil du kunne få bøde for at male de steder? Jeg tror, for eksempel et sted, som vi var i dag, der kan man ikke rigtig få bøde for det, som han har lavet, men man kan måske få bøde for at gå ind på et område, som man ikke har tilladelse til. De vægge, som jeg har malet på, er jo noget, der bliver revet ned med det, at der bliver bygget en ny bygning. Så man kan jo ikke få et erstatningskrav på noget, som de ikke har brugt penge på at fjerne. Jeg får tit nogle opgaver om at lave forskellige ting. Det kan være logoer, det kan være udsmykninger, det kan være design på tøj, koncerter, live performance, hvor man maler foran publikum, udstillinger, alt muligt forskelligt. Og jeg er ikke bange for at tage en udfordring. Vil du have den der som skinners, eller hvad? Eller vil du have dem inde på white line henne? Ja, næste gang vi skal ud og mage, Rune, så slår vi hul på dåserne. Så skal du fandme med at købe nogle nye dåser, også dig, Mus. I ved, hvad I skal give mig i fødselsgave, jo. What, nigga? Hold op, mand. Det er det eneste, jeg ønsker mig. Ja, ja. Bevares. Det er slag fis. Det luder, det vil jeg hellere være med på. Jeg fik også grine over den besked, du sendte til mig. Ja, skal vi have dame på fødselsdagen? Så står der lidt nede til besked. Det koster lidt. Det var det meget lidt, vi snakkede om, at vi skulle købe noget. Det koster lidt. Det kunne da godt være bare for sjov skyld, eller det kommer og viser nogle paller eller noget. Ja, så får du ikke andet, Mads. Du får ikke andet, nej, det er klart. Det er sgu dyrt der. Fuck det, mand. Nu skal der bare fuld banan på. Så lavede vi en væg ind i X-Hall, en hyldest til Dr. Dre og Snoop Dogg, og lavede en væg, hvor der stod Bitches ain't nothing but hoes and tricks, som er et nummer, de lavede, som vi hørte meget på det tidspunkt. Så det skulle også, når man løb tør for idéer med at male til dig, så kunne man altid lave en hyldest til nogen, man kendte. Så der er lige en gammel en, der har snidt sig ind her, Military Madness, og syd fra Sydhavn Hall of Fame. Dejlig sommerdag. Det hele har været sådan. Siden starten, der har aldrig været sådan 4-5 lovlige vægge ad gangen, så hvis man vil male mere end det, så måtte man være kreativ. Jeg som person har altid haft en forkærlighed for at bruge lang tid på det, jeg laver.
så kræver det også, at man kan stå et sted, hvor at, man kan være alene, uden at blive forstyrret. Er du nogensinde blevet bustet for at lave graffiti? Det er jeg blevet en gang, efter en julefrokost engang. Men ellers så er jeg aldrig blevet taget. Så det blev en bøde på 1.200 kroner, jeg skulle rense et skur af. Så det var ikke så slemt. Der findes værre historier end min. Jeg havde en kammerat engang, der fik en bøde på 3 millioner for at male graffiti. Så den er straks værre. Der slap jeg rimelig billigt. Men han har også været væsentligt mere aktiv på de ulovlige vægge, end jeg har været. Det er jo et af de nye stål. Hvordan har du det med at male på acetone? Det er en anden oplevelse. Det er jo mere oplevelsen i det for mig der, og venskabet med dem, man er sammen med. Mere end det handler om. Det handler ikke for mig om at ødelægge noget, for det er ikke det, der er missionen. Maler du også ind over ruderne så? Det prøver jeg på at undgå, men nu lige der var en hel vogn. Og så er der en piece her, hvor der står, when will we get paid? Og det er altså 110 meter langt. Og hvor ligger det henne? Og det ligger også ude i Sydhavnen, hvor Dongen ligger her, og det er deres gamle Dongen-bygninger, men man kan godt gå derind, men det er ikke sådan tilladt område. Og hvem... og her kan man se København i baggrunden. Ikke? Ja. Og hvem hensyder det til, når der står, when will we get paid? Jeg tror bare, det var en tanke om, at vi går og laver sådan nogle ting, men det er jo ikke ligefrem, fordi man får penge for det. Okay. Så var det bare sådan en idé om, det er en joke, simpelthen. Ja, fordi det er godt klar over, at man aldrig kommer til at få penge for det. Ja. Så det er også lidt en kommentar til, at I forskynder byen? Ja, altså for mig, jeg kan godt lide, at folk griner lidt af det. Jeg kan godt lide, at folk også bliver taget med ind i det. Ikke bare visuelt, men også humoristisk. Så, ja. Men man har en idé fra et skitse på et stykke papir, til man laver det i stort format på en væg. Og der er selvfølgelig noget forberedelse og nogle tanker bagved, hvad for nogle farver man skal bruge, hvor stort motivet skal være, hvor det skal placeres henne, hvad for nogle materialer der skal bruges til. Man vælger jo typisk nogle steder, hvor man synes, at der passer det ind i graffiti. Der er jo nogle steder, hvor graffiti passer ind. Og så er selvfølgelig nogle steder, hvor det kan blive set af måske nogle andre folk. Så man scanner jo ligesom byen, man går igennem byen, og så ser man ligesom nogle steder. Det kan være nogle steder langs togbanen, som er kedelige grå væg, og man synes, der kunne ens motiv passe godt ind. Der passerer mange mennesker forbi med tog eller i bil eller sådan noget. Og så er der nogle steder, som vi var forbi i dag, en nedlagt fabrik, hvor man ikke generer nogen, hvor man kan gå og øve sig og eksperimentere lidt. Sådan nogle steder kan jeg godt lide. Jeg hedder Jens Peter Munk, og jeg er farveansvarlig for byens monumenter, det vil sige Københavns Kommunes monumenter, der står ude i det offentlige byrum. Hvad er din oplevelse af graffiti? Er det et problem? Altså hvis det er, du mener, at det er et problem i forhold til byrummet som helhed og sådan noget. Det kommer sandelig an på, hvor det er henne, fordi i et råt bymiljø for eksempel, så kan det være en ganske flot ting, der ligesom sætter pang på noget, ikke? Altså et betonmiljø, et gammelt fabriksmiljø, hvor der lige pludselig kommer noget, som er ordentligt lavet. Du har ret i det der med et tærkist og pist og nogle streger, som bare tilfældigt har lavet nogen, der tror, de er graffiti-kunstnere. Det er der jo ikke nogen, der kan have glæde af. Og de går jo også ofte ind og ødelægger nogle af de ret smukke ting, som findes. Jeg synes bestemt, der er et meget stort spektrum der, som jeg synes, man bør tage hensyn til. Men som sagt, jeg kan jo ikke andet end min personlige holdning her. Altså min embedsmandsholdning, der må jo være en helt anden, fordi der skal ikke være graffiti, som er uautoriseret under nogen omstændigheder. Men jeg kan godt se, at der selvfølgelig er en stor forskel mellem de dygtige kunstnere og så dem, der bare tror, de er det. Hvad i din mening
bare din personlige mening, er acceptabel graffiti, og hvad er uacceptabel graffiti? Altså, da vi er en driftsenhed, så er jeg jo nødt til at sige, at al graffiti er bandlyst på vores inventar, på vores sokler, på vores vægge osv. Det siger sig selv, fordi vi har en pligt til at holde byen ren og pæn, sådan som de fleste borgere ser det. Vi kan selvfølgelig ikke blande os i, hvis private husmure bliver malet over. Det har vi jo ikke, det er vi jo ikke herover. Når så en graffiti-maler siger, at han gerne vil have penge for det, så kan man jo godt forstå det. På den anden side, så kan man også sige, at han har jo ikke blevet bedt om at udsmykke det offentlige byrum. Det vil sige, at vi som offentlig instans, så er vi jo nødt til at sige, okay, det er ikke os, der bestemmer, hvad der skal op, hvad der skal sættes op, hvad der skal males, men det er os, der ligesom styrer systemet, og det er i sidste ende en politisk beslutning, hvad der skal smykke det offentlige byrum. Det vi yder, det er, at når vi har modtaget kunstværket som gave, så passer vi på det. Hvis vi forestiller os en ung mand med stor trang til at tegne og male, og som gerne vil ses, hvad skal han gøre for at blive set? Ja, altså, hvis han nu for eksempel finder en smuk væg, som han tænker, den kunne jeg godt tænke mig at udsmykke, så kan han jo for eksempel henvende sig til ejeren og spørge, har du interesse for, at jeg laver et flot billede her på din væg? Det er da en mulighed, synes jeg. Det behøver ikke være ulovligt, og det findes jo også i byen, den slags lovlig gadekunst, eller hvad man nu kan kalde det. Ikke? Ude på Nørrebro, der bor Elforbundet, og de fik besøg af 2 unge mænd, som spurgte, om de godt måtte male på den mur, som var inde på Elforbundets grund. Så sagde Elforbundet, ja, det må I gerne, der skal bare stå Elforbundet et eller andet sted, så må I lave lige, hvad I vil. Og vi giver jer dåserne, og I får også en kop kaffe og penge til en sodavand og en sandwich. Var det så kom der et rigtig flot graffiti-billede. Var det en idé, som kunne bruges af Københavns Kommune, enten din afdeling eller andre afdelinger? Så vil jeg sige, hvis nu reklamerer vi for Københavns Kommunes teknik- og miljøforvaltning, så får vi lavet sådan et flot reklame-ting her. Ja. Det kunne man da godt, men altså, det er ikke set endnu. Altså, man kan da godt forestille sig, at man betalte dygtige graffiti-kunstnere til på en eller anden måde at markedsføre vores forvaltning på en dertil egnet væg. Det er jo ikke utænkeligt. Jamen, jeg hedder Lars Bæk og er faglig sekretær her i Dansk Elforbund København, hvor vi står nu. Det var sådan, at vi havde jo en stor væg, hvor graffitimalere de kom nærmest en gang om ugen og overmalede med tag og alt muligt af det grimme. Men sådan en dag så stod der 2 unge gutter med en stige på nakken og lidt spraymaling og spurgte, om de måtte male op på vores væg. Og det gik vi så i en stille og rolig dialog med dem om. Og det hele endte med, at vi sponsorerede de her spraydåser, og så gik der en 3-4-5 uger. Så fik de malet det her skønne maleri, som vi nu har haft glæde af i 2 år. Ja, det er jo sådan, at vores nabogrund, som man kommer ind til ved et hul i hegnet, de har også deres egen graffiti, som er bare noget, der er blevet lavet, som man ikke kender til. Og jeg har lige i dag opdaget, at der står over 2.000 nede i hjørnet her, på den her flotte knagerække. Så der har altså været noget her længe. Den her har jeg først opdaget i dag. Så hvis så spørgsmålet om, hvem bestemmer, hvad der skal op af kunst i det offentlige rum, der er en håndfuld udvalg og instanser, som er inde over at bestemme. Men i sidste ende er det vel den, som lægger pengene, som bestemmer. Det er det så ikke, fordi man kan godt forestille sig den situation, at en mæcen eller en donator eller et fond kommer og siger, vi vil gerne have det her kunstværk sat op i det offentlige rum. Så er det i sidste instans politikerne, der afgør, om det skal op eller ej. Men er I i det hele taget i kontakt med dem, der går og maler? Nu tænker jeg ikke på dem, der ikke kan noget, men jeg tænker på dem, der virkelig kan noget. Altså jeg er ikke personlig, fordi jeg har mest med den tredimensionelle kunst at gøre, okay. men man kan godt forestille sig måske nogle af de andre forvaltninger. Nu
har jeg hørt om graffiti på en skole, ikke? Og det må jo ifølge sagens natur være skolen, der har taget initiativ til at invitere kunstneren eller kunstnerne til at udsmykke. Jeg er teknisk ejendomsleder herude på Rådmandsgade skole. Maleriet kan jeg sige så meget, at Lise Egholm, vores tidligere skoleleder, var primus motor på at finde nogle midler til at betale for det her maleri. Grunden til, at vi har fået det, det skyldes blandt andet, at vi var udsat for meget hærværk med graffiti af alle mulige mærkelige afarter og tags og alle sådan nogle ting. Og det var vi lidt kede af, fordi vi brugte formuer på at rense af. Så fik jeg den idé, at hvorfor vi ikke fik lavet et rigtigt anerkendt graffiti på af nogle anerkendte graffitimalere, og tog kontakt til nogen, der hed Letterbenders, som er respekteret og anerkendt i hele det undergrundsmiljø. Det er Amagers hårde graffitikerne. Hvis man rører nogle af deres værker, så får man slag, og selv banderne respekterer det. Børnene har sådan set været med ind over og valgt motivet, hvem der skulle være med i det. Og det har så resulteret i det, I ser her. Og det vi har fået ud af det, er, at vi faktisk rent reelt ikke har noget graffiti-hærværk på vores skole mere. Det er typisk en af de store fonde, som har fået en idé om, at nu kunne vi godt tænke os noget udsmykning det ene eller det andet sted, og vi har et forslag til en kunstner. Vi vil gerne forære jer et kunstværk. Det er jo den nemme måde. Så har vi også den løsning med, at der kommer private initiativtagere ind til os og siger, at vi kunne godt tænke os noget kunst på den og den plads. Hvordan gør vi? Og så er det, vi siger, jamen, så prøver vi at mobilisere billedkunstudvalget, som vi har, som en kunstnerisk rådgiver, kan man sige. Og så kan vi måske i fællesskab finde frem til en kunstner eller til et udtryk, som kan passe alle parter. Rent personligt, kan du lide abstrakt kunst? Ja, hvis det er godt. Asger Jorn på Statens Kunstmuseum, for eksempel. Han er ikke en af mine favoritter, men han er en dygtig kunstner, selvfølgelig. Jeg mener, at graffiti, der får mig til at tænke i en eller anden retning. Det har bestemt berettigelse. Altså der, hvor de ligesom har, man kan se, de kan deres håndværk, der sætter jeg bestemt pris på det. Men de andre, altså, hvor det bare er et udtryk for, at her var jeg, altså det synes jeg er noget svineri. Men egentlig mener jeg, at al kunst, og hvis vi skal regne graffiti inden for kunst, hvad det godt bestemt kan være, så skal det få en til at tænke. Altså, det er jo ikke ren dekoration, regner jeg bestemt ikke for kunst. Heller ikke, selvom det hænger på et galleri eller et museum. Tror du, det er af frustration, at man går rundt og maler på steder, hvor det er generende for folk at opleve det? Jeg tror, at jeg aner det ikke, men hvis jeg skal gætte, så vil jeg mene, at det må være spændingen ved at gøre noget ulovligt og sådan noget, jeg går ud fra, det unge mennesker, at hvert unge menneske har en del provo indbygget i sig. Og så mener jeg også, altså, der er et eller andet klogt hoved, der engang har sagt, at det modsatte af kreativitet er passivitet. Det er ikke destruktion, det er en underart af kreativitet. Og vandalisme kan man næsten betragte som kunst. Hellere det end passivitet i hvert fald. Og hvor det er ret svært at få unge kriminelle til at sidde og kigge på moderne kunst, så har graffiti den tiltrækning over for mange unge, at de kan relatere til det. Det er mere interessant, fordi det også er lidt lovligt, og det fanger dem. Men i graffiti er der en utrolig sund del, som jeg synes alle børn burde lære, og det er sådan den kreative proces i, at du sætter dig ned, starter med en idé, tegner den på et stykke papir, tegner den ren, bearbejder den, så går du ud, så finder du ud af, hvad skal du købe ind til at lave den her ting på en stor væg,
Så skal du måle op, hvor stort det skal være. Så går du ud og laver den færdige produktion, bruger lang tid på det, og tager billeder af det og processer det bagefter. Hele den proces er sådan meget grundlæggende i meget arbejde, man bruger, i hvert fald inden for kreativt arbejde. Og den kan man give videre ved hjælp af en simpel hobby. Der er sådan et forarbejde til skalering, når det her skal være så naturtro og det rigtige proportioner. Så er det jo klassisk malerteknik, dele tingene op i firkanter, og så skalerer det op på en væg. Så bliver det sådan. Det her er inden for en frisørsalon i Østerbro. Fik et panda-tema. Er det i virkeligheden et oprør mod samfundet at male graffiti? Nej, altså det som det bliver målt ud i, det er hvor det bliver placeret henne, hvor det koster penge at få det fjernet, eller hvis det er noget privatejet eller noget, så koster det selvfølgelig nogle penge, men mange af de steder, som jeg maler, der synes jeg jo ikke, det generer nogen, og der synes jeg jo ikke, at der skal bruges penge på, at det skal fjernes. Men mange af de ting, som vi laver, det laver vi jo heller ikke for almindelige mennesker. Det er jo meget for dem, som der er lidt interesseret i det. Forskellen måske at lave på gadeplan er, at der laver man bare det, som man har lyst til, og så tænker man ikke så meget over det. Hvor at når man laver udstilling, der er der jo ligesom noget respons på det direkte. Man er der jo selv til åbningen, og folk har jo ligesom en idé om, hvad de synes om de her værker. Det får man jo at vide. Man skal have lidt nosser på at gå ud og lave sådan nogle ting om natten. Og jeg synes, at det er vigtigt for en by, at der er noget menneskeligt præg på det, at det hele ikke er bare reklamer, som er blevet talt af store firmaer, at der ligesom er noget kunst. Og man kan sige med den slags kunst, det er jo, at man behøver ikke at gå på galleri. Altså, der er jo kunst på gadeplan. Hvis du åbner dine øjne og kigger lidt efter det, så er der masser af gode steder, hvor der er placeret kunst. Altså, hvad er det giver jer at male det her? Det er en selvtilfredsstillelse og rent kunstnerisk, helt klart. Vi laver jo andet end graffiti på vægge. Vi laver lærer og alt muligt andet, bestillingsjobs og sådan nogle ting til abstrakt kunst, ikke? Så det er en selvtilfredsstillelse. Ligesom at gå til fodbold og score hver gang. Så det er ud af det. Altså, jeg skal male, eller så bliver jeg i dårlig humør. Det er så stor en del af kulturen, tags, så du kan ikke, man vælger ikke. En, der har stået og lavet noget flot, han har også tagget på nogle ting, han ikke må. Det er altså, sådan er det bare. Vi ved jo det godt, hvornår det er ulovligt, hvornår det ikke er. Men der er jo også spænding i det, så det er som at stjæle en bil, ikke? Altså, du ved, man gør det jo fordi, at et eller andet sted, ja, man kommer ud i natten smule og mørk, og så knalde noget op langs S-togslinjen i farver, og så når man dagen efter kører forbi sammen med drengene, eller drengene ringer til en og siger, fuck man, du har knaldet en ordentlig en af derude, ikke? Den tilfredsstillelse, og der er jo også fame, populariteten omkring det i graffiti-miljøet. Men man kan sige, graffiti-miljøet er blevet meget større i dag, end det var for 15 år siden. Det har udviklet sig enormt meget, indtil hvad der har været, ikke? Så den gamle kultur og den nye unge kultur er slet ikke noget, man ender at gøre på samme måde. Der er virkelig kommet meget popularitet i at male, hvis du kan finde ud af det, men fordi man kan eksponere det over hele verden lynhurtigt. Altså Instagram kører jo folk, der maler i Holland lige nu, bum, det kan jeg stå her og se nu. Der er mange meninger omkring, hvad rigtig graffiti er og hvordan det skal foregå, men altså, det er jo bare om at fyre op selv. Hvis nu det bliver revet ned i næste måned, har I så et andet sted i tankerne, I kan gå hen og fortsætte? Ja, Roskilde Graffiti Park, en fyr, der hedder William, har jo lige bygget Roskilde Graffiti Park. Lige bag samme vej som Roskilde Festivalen ligger på. Så den er blevet udvidet lidt, men det er jo ikke stort nok. Og det er jo ikke alle graffiti-malere fra København, der kan tage helt det. Så vi får et problem. Men de er i gang med at undersøge nogle graffiti-malere, om vi kan få nogle andre steder, hvor man kunne sætte nogle betonmure op. Men det er Nordeuropas største lovlige væg, så vi får aldrig noget, der minder om det. Nej. Hvis det her bliver revet ned, tror jeg så, at der kommer et boom på S-togen? Nej, det tror jeg ikke. Men jeg tror nok bare, der bliver mere rift om de steder, der er nu. Og så bliver der bare ikke den hygge omkring det, som der er herude, fordi man kan stå 20 maler på rad række og male. Det bliver et problem. Et hvert godt billede er i virkeligheden et selvportræt. For hvis du ikke maler dig selv, altså alt hvad du indeholder,
så er det ikke et godt billede. Uanset hvad det forestiller. Der skal være en hel del af malerens egen personlighed lagt i billedet, før det er et godt billede. Og hvis der er en hel del af malerens personlighed, så er det sådan set et selvportræt. Og så mener jeg, at det en hver beskuer ser i et kunstværk, er sig selv. Hvis de ikke genkender sig selv i kunstværket, så siger det dem ikke et pluk. Hvis der er lagt følelser og tanker i det, man laver, det kan de fornemme, og så søger de i dem selv, og på den måde opstår forholdet mellem kunst og beskuer. Ikke? Og det er hvad enten det er et gavl eller et oliemaleri. Altså dem, der prøver at putte lidt mening i, eller sådan lidt indhold i, ikke? Det tror jeg bestemt, at det kan være starten på en kunstnerkarriere. Giv dem et sted, hvor de kan udføre deres graffiti-maleri. Men det synes jeg også sker en gang imellem. Det er jo den eneste mulighed, man har. Jeg betragter mig selv som surrealist. Rendyrket surrealist. Men med udgangspunkt i hverdagen. Min egen hverdag. Det er derfor, det jeg altid maler er hverdagen. Det kan være et viskestykke, som helst skal se ud som om, at det hænger der, men er malet. Så kan man sige, at isbjørnkranie er jo ikke hverdagen. Det er det for mig, fordi jeg har det stående inde på boghylden. Ikke? Et godt billede er et billede, du kan huske resten af dit liv, selvom du kun har set det én gang. Er det at male på noget, at sætte sit mærke med en farve et eller andet sted, er det noget urmenneskeligt? Ja, det tror jeg, det er. Altså de har jo tegnet et billede af, hvad de så dengang. Hvad der er ligesom, de har set de her antiloper løbe rundt, eller de her dyr, og dem har de så afbildet i huler og brugt. Det eneste forskel fra dengang og så nu, det er jo så, at der er kommet nogle andre materialer, og i vores tilfælde er det jo så spray og tus. Jeg vil gerne fortsætte med at male, og udvikle mig er rigtig vigtigt for mig. Og det er ligesom derfor, jeg er gået måske lidt mere den her vej her i senere år. Jeg vil gerne efterlade noget, man tænker lidt mere over, hvad der er tilbage. Alle de malerier, som er malet igennem de sidste 30 år, der er måske 5 eller 10% af det tilbage, du kan finde på gadeplan. Resten er jo malet over eller fjernet. Hvad er hemmeligheden bag den ikoniske status, du har? Selvfølgelig er, at jeg har malet så lang tid. Jeg har malet 30 år. Der er ikke ret mange i Danmark, der kan sige, at de har malet konstant i 30 år. Samtidig med det, så har jeg jo rejst hele verden rundt og efterladt som mine værker i alle de lande og alle de byer, jeg har været. Jeg tror bare, man skal fortsætte, og så håber så kommer det, mens man stadig er i live, men ellers så kommer det, når man ikke er her. Wow! Hold da op, hvor er det fedt. Det her betyder utrolig meget for mig. Simpelthen fordi, at en kunstner, Bates her, har givet mig den overskud at lave sådan en her dedikeret til mig. Den kommer op på væggen i min lejlighed.